Jeg filmer. Film. Nej, vent, skyd. Maria. Maria. Maria, stop det. Har du aldrig prøvet at træne spring? Træne spring. Den tager vi forfra. God fuck. Der er også. Så kommer jeg bare løbende efter sådan en kat. Daniel. Hvad fuck? Forkert. Kan I finde huller? Nej. Du skal være sur bare sådan, for helvede! Fuck! Træk noget mere! Det er fucking, det bringer uheld, det der. Af med det. Fisse? Gurli! Casino. Okay. The champions drink. Fight with the champions. Slut. Skal jeg sige det igen? Okay. The champions drink. Fight with the champions. Aha. Prøv lige at se det nice der. Nå, skal jeg sige det igen? Skal jeg prøve med lys? The champions drink. Okay, der er nogle forskellige toner. The champions drink. Fight with the champion. Champions. Okay, fight with the champs. Kunne jeg hjælpe dem på det? Fight with the champs, så det gør. The champions drink. Fight with the champions. Fight with the motherfucking champions. Er det fint? Vil I have det igen? Skal I have det igen, eller hvad? The champions drink. Fight with the champions. Aha! Hvor det var højt, det der.